Ja. Så vi skide. Ja, det gjorde de jo ved at trykke til, var det ikke sådan? Jo, der skal de af med lidt. Ja. Ja, det er hurtigt system. Eller hvad? Hoi! No. Ja. Nu har vi fået en løve med. Og den skulle sure. Den har sin egen vilje, den elefant derhen. Høj, ja! Den skulle blive en tur. Nej, det var han hedder. Sådan. แข็งลงสูบกันใหญ่เลยเนาะชั่วโมงนึงนี่นานไปเหรอ Så er det elefantfodring. แต่รอบที่มาแล้วมาดูตัว10 โมงแล้วนั่นมันจะเป็นอย่างนั้นหมายถึงถ้าแขกขึ้นเลยนะแต่ถ้าแขกลงอย่างมันจะทุกคนผมเรียนตรงท่าตอนนี้ 3 snabler, der vil have noget. Det var en vind. Det var en vind. Der skal der bades. Jeg har glemt, at det er mest våd her. Der er ikke mere badning i dag. Går man i ring? Så viser man, hvordan man kommer op. Nogle forskellige måder at komme op på. Sej. Khóa. Mund. Ja. Der var noget, der lød, som det ikke helt skulle lyde. Så... Hui. Var det bogser? Ja. Yes. Hej. Bunderøven på thailandsk. Så bøfferne ud at bade.
De kan faktisk holde sig under vandet i 10 minutter. Jeg bruger lige spatlen til at skubbe olien rundt. 2 spiseskæer olie. After that, use a little garlic to check the oil. Bare lige tage lidt hvidløg og komme ned i olien. For det er på den måde, så kan I tjekke, når det begynder at syde, så kan I tjekke, om olien er varm nok. When the garlic bubbling, we put everything in the chicken bowl. When the oil is hot, we put Så tager I ellers alt fra kyllingeskålen over i. and stir. Stir until the garlic are golden brown. Og det gør I så indtil, at hvidløg bliver gyldenbrun. And the chicken will turn to the white as well. Og så også, når kyllingen den har fået den her hvide farve i stedet for. When the garlic are brown, we leave everything beside. Så når det er brun, så skubber I det lige til den ene side. Slår ægget ud. Egg in. Og så laver I det til scramble egg. Og så slår det i stykker. Bryder blommen og så videre. And don't forget to put the egg before noodles. Husk ægget før I kommer nudlerne i. Alright. And when the egg is a bit set like this, next, you mix it together again. Så når æggen den er ved at være lidt sat, så blander I det sammen med kyllingen. And then you leave it beside. Skubber det over til siden igen. When the egg cooks, and next you Kommer drop the nudlerne i. noodles in and a bit water. Lidt vand. And we stir the noodles first until the noodles are a bit soft. Kommer I lidt vand i, og så gør I det indtil at de her nudler her, de er blevet bløde. Okay, when the noodles are a bit soft, like this, and next we mix everything together and following by seasoning, please. Så kommer I så sovsen i. Når den er lidt blød, så blander I det hele. Kommer sovsen i. And then we stir fry until the noodles are dry. Og så gør I det, rører I så rundt, indtil at nudlerne de kan skilles fra hinanden. Så de ikke er hårde længere. When you stir like a circle to separate the noodles. If it's a little bit wet, it's alright because we continue stir fry until the juice is getting dry. I bliver ved med at røre rundt, og I rører rundt i cirkler. Og det er egentlig okay, hvis det bliver lidt tørt, fordi det gør bare, at det er lidt vådt, fordi jo længere tid det gør, jo mere af saften forsvinder, og så kan man bare lige have det her væk. Okay, and then we can check the noodles is cooked or not by use a spatula to cut it. Bruger jeg lige spatlen, hvis I skal skære den over, så er det klar. Yeah. When you can cut the noodle break easily, it's almost done. When the noodles almost done, we put the bean sprouts and chives in. Så som det sidste, når alt det er klar, så kommer bønneskiverne og de her hvidløgsgræs i. Og det må vaks være i et halvt minut. 30 sekunder, ikke mere. Fordi ellers så bliver de bløde og så videre. De skal gerne have den her knasende smag stadig. Okay, and when you put the water in the noodles, just put a little bit first. Ja, når der ikke kommer vand i, så lad være med at komme alt for meget i. Okay. After 30 seconds, after the bean sprouts, we put everything back on the plate. Tager I alt, kommer over på tallerkenen igen. Tag bare lidt nu. Slukker for gassen. Og sætter bønnen i. On the top. And if you like fresh vegetables, put it beside, and a bit chives and lime. Or if you like spicy, you can sprinkle chili powder as well. Normalvis, Okay. how is this supposed to taste? Should be a bit sour, a bit sweet, and spicy. Så den skal